en ligning med to eksponentialfunktioner. Ved hjælp af denne ligning finder vi det punkt, hvor den første funktion er lig med den anden, altså skæringspunktet af de to funktioner. Først dividerer vi med b1 på begge sider, og så ophæver de hinanden. Derefter dividerer vi med a2 i x på begge sider. Og de ophæver også hinanden. Så ser den således ud. Derefter bruger vi den potensregneregel, der hedder, at når du dividerer to potenser med samme eksponent, kan du gøre det ved at dividere grundtallene og beholde eksponenten. Så sætter vi begge sider i log. Da vi så derefter kan bruge en logaritmisk regneregel og trække x udenfor, og altså gange med x i stedet for. Til sidst dividerer vi med log af a1 divideret med a2 på begge sider, og vi har så isoleret x. Løsningen ser altså således ud. Og vil angive det x, hvor i skæringspunktet ligger.